Hvad er stress? Stress, det er, når man føler sig anspændt, nervøs, restløs eller urolig. Når man er stresset, har man også adrenalin. For hvis man bliver forskrækket, banker hjertet hurtigere. Det er samme, hvis man bliver nervøs, panik. Hvordan undgår du stress? Jeg undgår stress ved at lade være med at tænke på små ting, der giver stress. Og når jeg kan mærke, at jeg får stress, prøver jeg at slappe af, eller gå en god tur, eller være sammen med vennerne. Hvad bliver du stresset af? Mest bliver jeg stresset af fremlæggelse og arbejdspres på skolen. Jeg bliver også stresset, når jeg spiller en spil på computer eller Playstation. Og hvis jeg taber bare hele tiden, så får jeg bare stress. Hvad er en god trivsel på arbejdskosterskolen? Ved at være flinke mod kollegaer og vennerne på skolen, også fritid. Altså gode kollegaer, gode samtaler og ledere, når der er meget at se til. Hvis man har gode kollegaer på arbejdet, får man slet ikke stress. Og ja. Hvad synes der har været mest stresset i fortid, nutid, og hvad sker der i fremtiden? Altså, fortid, så der var ikke så mange mennesker, der blev stresset, fordi der var håndarbejde, og hvis du ikke når at lave det hele i dag, så kommer du bare i morgen. Men nutid, så vi har alle mulige computer, maskiner og sådan noget, og hvis du laver en fejl, så kan du blive fyret, eller det kan gå over mange tusind. Og i fremtiden tror jeg nok, mennesker bliver de får ikke så meget stress, fordi der kommer alle mulige teknologiske maskiner, og de laver alt det der, hele arbejde for mennesker. Er stress farligt? Det kommer an på, at hvis man har stress i kortere perioder, så sker der ikke noget. Det er noget, alle mennesker kan blive ramt af. Men hvis det er lange perioder, så kan stress føre til symptomer, og det kan føre til alvorlig sygdom. Hvordan undgår du stress? Lad os sige det forkert. Hvordan undgår du stress?